Åh, oh. oh. i dag vil vi tale om sådan en smuk pige som Jasmine Black. Hvis du ser videoen til ende og synes godt om den, får du en bonus. Til sidst i videoen vil jeg vise dig, hvordan du lærer hende og hendes let tilgængelige veninder at kende, indtil jeg starter. Hvem er Jasmine Black? Hun er en romansk voksen skuespillerinde der blev nomineret til en hot DOR art for bedste europæiske stjerne i 2009 og er bedst anerkendt for sin store naturlige barm. Hun blev født tirsdag den 17. november 1987 i Rumænien. Jasmine Black er begavet med naturligt lederskab og evnen til at akkumulere stor rigdom. Hun har et stort talent for ledelse i alle samfundslag, især i forretnings- og økonomiske anlægner, hvor hun bidrager med den større vision formål og langsigtede mål. Hun forstår den materielle verden og ved intuitivt, hvad der får stort set enhver virksomhed til at fungere. Erhverv, finans, fast ejendom, jura, videnskab, især historie, arkeologi og fysik, forlagsvirksomhed og ledelse af store institutioner, er blandt de fagområder der passer bedst til Jasmine. Hun er naturligt tiltrukket af indflydelses- og lederstillinger, og politik, Socialt arbejde og undervisning er blandt de mange andre områder, hvor hendes evner kan skinne. Hun besidder evnen til at inspirere folk til at slutte sig til hende i hendes søen, selv når de ikke er i stand til at se, hvad hun ser. Derfor har den omkring Jasmine Black brug for hendes konstante vejledning, inspiration og opmundring. Black er en god karakterbedømmer, hvilket tjener hende godt til at tiltrække de rigtige mennesker så hun kan få dem til at handle, og lede dem efter hendes vision. Jasmines udfordring i livet er at forstå, at magt og indflydelse skal bruges til gavn for menneskeheden, og kun til hendes personlige vinding. Ellers er Jasmine Black forpligtet til at lide under følgerne af grådighed og risikere at miste det hele. Hun skal også lære at komme tilbage fra fiaskoer og nederlag. Som med mange store visionærer kan Black være hensynsløs på grund af manglende opmærksomhed på detaljer. Det er således ikke usandsynligt, at en sådan personlighed vil opleve store tilbagevendinger, herunder konkurser og økonomisk fiasko. Jasmine Black har i midlertid talentet og det rene mod til at tjene mere end en formue og bygge mange succesrige virksomheder. Black former sandsynligvis en stor familie omkring ham og hun er nogle gange tilbøjelig til at holde dem afhængige længere end nødvendigt. Men Jasmine Black er ikke demonstrativ til at vise sin kærlighed og hengivenhed. Jasmine skal også passe på med at blive stedig, intolerant, anmærsende og utålmodig. Disse karakteristika kan være født tidligt i hendes liv, efter at have lidt under en tyrannisk forælder eller en familie, der var tynget af undertrykkende religiøse eller intellektuelle dommer. Nu til den lovede bonus. Specielt for dem, der gerne vil møde legende og sluttede piger, har jeg udgivet et link til tjenesten, hvor de leder efter fyre. Gå til min kanal og følg linket, som vist i videoen. Du kan også finde linket i beskrivelsen til denne video eller i den første kommentar. Jeg ønsker dig held og lykke.